Nu skal jeg vise jer en frisk lille sommerting. Der findes utrolig mange trykfødder til vores symaskiner, og nogle af dem overser vi eller helt glemmer, hvordan man skal bruge. I dag skal vi prøve at lege med denne her 7 eller 9 huls fod, afhængig af om vi er i Faf eller Husqvarna. Simpelthen en trykfod med en masse små huller, som vi kan putte noget garn i. Og hvad bliver det så til? Det kunne blive til sådan en rigtig fint armbånd her, hvor jeg simpelthen har syet hen over bomuldsgarn med en fin søm, og så lige pyntet med lidt ekstra krystaller og lidt perler. Og det er altså ret nemt at bruge. Det er også det her, hvor børnene kan være med til at lave sjove venindearmbånd. Så det, jeg har valgt her, er bomuldsgarn. Her er det sjovt, synes jeg, fordi der er forskellige farver i. Det kan også være Amager broderigarn. Det er også rigtig fint at bruge, og der findes jo en masse sjove forskellige muligheder i broderigarn. Det nemmeste er at montere garnet i trykfoden, inden man sætter det på maskinen. Og der har vi altså brug for vores gode ven, den lille sølvdame med nåletråderen på. Og så tager jeg og sætter sølvdamen nedefra ind i trykfoden. Sådan her. Og så lægger vi garnet ind i hullet her. Det er lige lidt fumleri, men det er til at have med at gøre. Så. Og så trækker jeg tråden ind igennem. Denne her bomuldsgarn er sådan en pind 3,5 bomuldsgarn, og det er sådan lige maks tykkelse for, hvad vi kan trække igennem her. Det kunne for eksempel også være metalstrikkegarn, det vil også blive utrolig flot. Nå, nu sidder jeg her for flere idéer, men sådan går det jo. Og i det her tilfælde med det lidt tykke bomuldsgarn, der vælger jeg kun at bruge de bagerste 4 huller, fordi de fylder rigeligt ud til at få den bredde, som vi har her. Så havde det været tyndere garn, kan man altså fylde op til 9 tråde, man kan putte i på en gang. Man må godt fumle lidt. Det er noget nus at sidde og lave. Så kom den igennem også. 2 tilbage. Og igen nedefra. Sådan der. Det er ikke ret tit, jeg er stille så længe. Så mangler vi bare en enkelt. Så kom vi igennem med alle 4. Og jeg retter dem lige ind her, så de har nogenlunde samme længde her bagtil. Trådenderne, jeg har klippet, de er cirka en halv meter lange. Det passer fint til et armbånd. Sådan her. Og så er vi klar til at sætte det på maskinen. Jeg tager lige en almindelig trykfod af. Og sætter trykfoden på her. Sådan der. Så fik jeg monteret trykfoden. Og jeg har trådet med, her har jeg brugt en broderitråd, en fin blank tråd, og jeg har en neutral undertråd. Og så skal vi sy på vandopløsigt materiale. Det her det er sådan en solvi, og jeg folder den, så jeg kører på et dobbelt lag. Og det er fordi, vi skal have fat i nogle af vores brede sømme, så for at det ikke klapper sammen, så har vi 2 lag vandopløseligt under. Og jeg tager lige, jeg har en pæn ende uden broderi her, fordi det er jo det, der skal kan give de her ender
hvor vi skal have lavet knuder og perler på. Og så friserer jeg lige garnerne, så de ligger ikke snor her foran. Og så er det altså at vælge af en af alle sine sjove sømme. Om det er 6 eller 9 mm er, hvad din maskine har, men der er så meget bredt som muligt, så vi er sikre på, at sømmen kommer ud over garnet. Så er vi klar til at sy. Og jeg skal bare koncentrere mig om at holde garnerne fint adskilte her, så ikke de snor. Og jeg syr til, jeg har omkring mellem 13-15 cm, selvfølgelig afhængig af, hvor stor et håndled man har. Broderiet skal jo ikke nå hele vejen rundt om håndledet. Det skal jo lige være plads til, at vi kan lave knuder osv. Sådan der. Og så har vi her den fineste søm, der holder trådene sammen. Sådan her, så klipper jeg fri her. Og så klipper jeg lige det vandopløselige så tæt på som muligt. Men det er jo vandopløseligt, så det forsvinder af sig selv, når det nu kommer i vand. Så kommer det hele vejen rundt. Og så skal det her i vand, og så forsvinder vores fliseline. Og så har vi simpelthen et fint armbånd. Det bliver en lille smule stivet af det her materiale, vi vasker af. Og det gør, at armbåndet bliver fint og stabilt. Så i gang med at lege med 7 eller 9 hulsfoden. De passer til langt de fleste Pfaff-maskiner og langt de fleste Husqvarna-maskiner. Og det kræver bare, at du har nogle sømme med lidt bredde på, når du syr den. Og så er det ellers i gang med at peppe dem op med Swarovski og perler, hvad man ellers kan finde på. Så super enkel lille ting at bruge nogle af de trykfødder, man måske har glemt, hvordan de skal bruges.